Diablo live, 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 live i Svendborg, i Forborg, i Ringe, på Langeland og Ærø, på hele Sydfyn. Diablo. Og så står vi her hos skipper Erik Nielsen, der er fra SG 23 Liljen, den lille kutter, man kan se os bag ved os her. Og der er det altså stået og skåret fisk her hele morgenen, og det er fordi, der er tre flade, ganske gratis, så længe lærer hæves. Og du er en af dem, der har fået fisk. Nemlig. Ja. Dejligt. Ja, og vi elsker fisk. Hvor mange gange om ugen spiser I normal fisk? Ja, det gør vi flere gange om ugen. Ja? Ja. Men, okay. Men alligevel, så skulle du herned og have et par gratis flader, nu du var. Ja, altså, det kan vi jo lige så finde os af, jo ikke? Og samtidig køber vi jo så også sammen ved ham. Vi handler altid ved fiskmanden der. Ja. Ja. Og der er altså mulighed for at komme herned på havnen i Bagenkop og få tre flade. Og man kan også komme over til Diablos OB-vogn, der er vi gratis fiskedeller. Vi ses på havnen i Bagenkop. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.